Plads. Er du ude, ikke? Plads. Ja, god til det, Sky. Wow. Sit. Plads. Yes. Plads. God til det. Plads. Stop. Det. God til det. Wow. Plads. Wow. Push. Ja, god til det. Plads. God til det. Plads. Ja, god til det, Sky. Dygtig. Wow. Han er god til det. Ja, mega sej. Plads. Wow. Ej, hvor er han god. Super. Ekstra. Plads. Ja, god til det. Wow. Super. Plads. Super. Stop. Stop. Plads. Ja, hvor er han god til det. Super. Plads. Væk. Væk. Plads. God til det. Ja, hvor er han klar til det. What? Plads. Rigtig. Wow. What? Yes, super. Wow, god til det. What? Plads. What? Plads. Ja, mega god.